spændt på mig. Overrasket over... Ja. Bing bing bong bing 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 bong. This infernal bombardment, noise, smoke, the most tremendous cannonade I've ever heard. Swept round us in a wide curve of red leaping flame, quite unending in either direction. It's a whole new type of warfare, boys. Gotta be careful. They're calling them stormtroopers. Fik jeg sagt den her bare i en time? Orders to leave their trenches and charge right into us. Come on, concentrate on your bayonet. Nu går jeg heller i cicadelrækken. Martin, han kommer lige over til din... Martin, løb! Jeg fik ham, jeg fik ham! Martin, vi dør! Hvis der nej, sker... Nej, Martin! Der sker alt for meget! Peace! Peace, jeg kan få mig med fred. Jeg vil bare gerne være venner. Martin, vi kan ikke lide mig! Oh, fuck. Hvad sker der? Hvad sker der fucking meget? What? Jeg døde en, der hedder der Gasman. Den er lidt kæmpe, så. Jeg fik granatkælder! Hvad vil du? Hvad vil du? Hvad vil du? Hvad vil du, Martin? Læg dig ned! Hvad vil du? Hvad vil du? Hva? Hvad vil du? Sikker nok. Martin! Han er jo stor og pløkker ham lige. Fuck, hvad? Og så laver hun bare bolle i numsen! Tænk granat, Olle, og jeg dør nu. Din mor er født, mand! Hun sidder i hjørn og kæmper med en shotgun! Få dig et liv, din retarderede lille æg! Nu prøver jeg. Fuck, mand. Se nu, fordi der er fucking... Åh, jeg håber, at det er noget der.